Spectacular, spectacular, Spider-Man. Spectacular, spectacular, Spider-Man. Spectacular. Hvad er det for en fredelig dag i dag? Jeg tror, jeg går lige over i byen, og så sætter jeg mig lige på en bænk og slapper lidt af og får noget at spise, så tager med. Hvor er det flot, den by. Venom, dræber, robot, skurke. Jeg skal nok få jer. Hvor bliver han af? Det var lige godt pokkers. Hvor er han henne? Kan jeg være derovre? Jeg kan ikke lige sige. Spider-Man! Forbistret bare vent til I får fat i dig. Det er mærkeligt, som man hele tiden rammer Venom. Ja, det vil være slukke min ven. Så er det min tur. Det var hårdt at klare Venom. Ja, men det var kun den ene af os. Forbistret Spider-Man. Forbistret dræberrobot. Nå, du kan bare komme hen, kan du? Det var dejligt, og det var hårdt at klare dem, men det lykkedes.